Her lille video her, hvor vi skal prøve at kigge på produktion med én variabel input, altså hvor vi kun har én variabel, vi kan putte ind i produktionen her. Og husk, lad os lade være med at blive forvirret over her, at vi husker jo, at det her, det er jo kun, fordi vi kun kan have to ting, eller vi kun kan have i det her tilfælde kun én variabel i produktionsfunktionen. Hvis vi, lad os lige prøve at kigge helt generelt på det, vi lige husker, at her har vi vores optimeringsproblem, hvor vi jo både kan vælge mellem den ene input og den anden inputfaktor. Nu bruger vi bare kapital og labor. Lad os lade mig blive forvirret over det, ikke? Fordi, altså, hvorfor man kalder det med, altså, jeg kunne egentlig bedre lide, at man bare kaldte input 1 her, input 2 her, ikke? For netop at sige, der er selvfølgelig mange inputs. Men okay, altså, det gør man i de her de forskellige lærebøger her. Og der er det jo, at på lang sigt vil vi jo køre langs den her ekspansionsvej, hvor vi kan vælge vores inputs. Hvordan skal vi vælge dem? Ja, det afhænger af, hvordan vores produktionsfunktion den er. Og derfor vil vi selvfølgelig lægge os ind på den lavest mulige isokostlinje, som vi der tangerer hældningskoefficienten her på isokvanten. MRTS skal være lige med minus V over R. Men pointen er, på kort sigt kan vi ikke gøre det, for der har vi typisk det samme antal bygninger, det samme antal ovne, det samme antal redskaber og hvad pokker det nu er, vi nu engang har. Og derfor, hvis vi skal øge produktionen i vores virksomhed her, ja, så har vi kun ganske få inputs at gøre det med i virkeligheden. For eksempel, vi kan sætte folk til at arbejde noget mere overarbejde, eller hvad ved jeg. Og derfor ekspanderer vi den her vej på, fordi den er konstant deroppe. Og der kan vi se, at vi kommer ud på en alt for høj isokostlinje i forhold til, hvad vi gerne ville komme, hvis vi kunne ændre, altså skifte lidt ud her fra den ene input over til den anden. Så det er simpelthen hele pointen, meget, meget vigtig pointe. Spørgsmålet er så, når den ene er konstant, hvordan skal vi så egentlig vælge? Altså her har vi, hvor skal vi lige sige A, B, C eller D, hvordan pokker finder jeg egentlig ud af det? Og det kan vi jo simpelthen matematisk bevise, vi kan også næsten tænke os til det, hvad det må være, hvis den vi tilfører, kan give os en ekstra, altså kan det give os noget mere værdi, ja, så skal vi gøre det. Altså i forhold til, hvad koster den her ekstra mand her? Kan han producere, hvis vi går for eksempel her fra 2 til 3, og så kan vi se her, altså han kan producere næsten 30. Kan vi sælge de 30 til, vi kan jo altid sælge noget mere, men kan vi få høj nok omsætning for det, han producerer i forhold til den løn, han skal, hvad hedder det, have. Og det er simpelthen det. Skaber han noget mere værdi? Godt gammeldags marxistisk udtryk. Så lad os prøve at kigge på, hvordan vi egentlig gør det. Vi kan simpelthen matematisk bevise det her. Det er sådan lidt kompliceret, men det er også meget, men det er også meget fikst bevis her, fordi vi kan se den her pointe meget stramt og meget, meget generaliserende. Så prøv at se her. Det, jeg har gjort her, det er, at i det her tilfælde her, der har vi, at P jo prisen er en funktion af Q L, ikke også? Prisen, som vi har, er en funktion af produktionen, som igen er en produktion af den labor, vi putter ind i maskinen her. Og Q er en, og her ganger vi med produktionen, som er en funktion af L, minus V. L, det er omkostninger, og minus RK. Og vi husker, at den er konstant, den her, så det er bare noget, der forsvinder. Det har ikke noget med sagen at gøre som sådan, når vi skal maksimere, fordi det kan vi ikke gøre noget ved alligevel. Og der har vi større profit er lige med omsætning minus omkostninger. Så her har vi altså vores omsætning her. Men det står ikke bare som P gange Q længere, vel? For nu er P pludselig afhængig af Q, som igen er afhængig af L. Og derfor bliver det selvfølgelig lidt mere kompliceret. Men lad os prøve at kigge på det. Se, det jeg bruger herover, det er, at jeg bruger herover mine regneregler for differentiering. Bare lige for hurtigt at repetere den. Her har vi, når vi tager en funktion, hvor vi har en indre funktion herinde her, så hedder vi fg, som igen er en funktion af x. Så skal vi huske, at det bruger vi kædereglen, der differentierer vi det ydre, og vi differentierer det indre. Så vi skal differentiere først det ydre f-mærke her, og så efter g-mærke. Så har vi produktreglen også, som for lige for at repetere den, at hvis jeg har et produkt af to forskellige funktioner her, ja, så skal jeg differentiere først den ene, og lade den anden stå, og så plusser vi med den anden her, så står der g-mærke x gange med fx, hvor vi skal lade den anden stå. Og det er jo så sådan den regel, den er. Og så det er den jeg, det er dem jeg i første omgang her bruger her for at klare det her problem. Okay. Så
Hvis vi går og hopper tilbage hertil, så kan vi så se her, at det er det, jeg har gjort her. Det er, at jeg differentierer her først den ydre med hensyn til L. Vi skal jo finde her, hvor vi skal differentiere profitten her med hensyn til L for at finde toppunktet. Så jeg differentierer her først det ydre, og så differentierer jeg her det indre ved hjælp af kædereglen. Så er jeg kommet hertil, så er jeg differentieret F af X her i forhold til produktreglen. Så ganger jeg her med dq over dl. Sådan her. Og så plusser jeg med, så er vi kommet hertil, plus, og så differentierer jeg her, hvor vi har, vi differentierer her, dq over dl, den har vi her, gange med, hvor jeg skal lade den anden stå her, så det er det, jeg har gjort her, pq over l. Minus v skal vi lige med 0, fordi toppunktet skal være lige, jeg differentierer her, og der bliver bare v, så det bliver lige med 0. Og så har vi den, fordi at jeg nu her kan, fordi jeg her har fået, fået det hele lavet her, og så kan jeg bare smække dq over dl, den kan jeg bare smække uden for en parentes, hvad jeg så gør. Og så har vi til sidst her, har vi så kun et indre problem her, nemlig at vi har den funktion, som vi så får, der kommer til at stå her. Og ja, så spørgsmålet er selvfølgelig her til sidst her, hvor kommer det her led så fra? Altså hvordan kommer vi frem til lige præcis den her størrelse her? Og det gør vi så ved, at hvis vi kan se her, at når vi skal prøve at finde marginal omsætningen her, jamen det er jo lige med P, i det her tilfælde Q over L, gange Q over L. Og den vil jeg gerne differentiere med hensyn til, hvor vi skal jo bare finde Q her. Og hvis vi differentierer den, så bruger jeg igen her produktregnereglen her, så får vi, at det er P over DL, gange med Q over L, sådan at vi lader den anden stå, plus, hvor vi lader den der stå, så er det Q over L, gange dq over dq her, som vi har herovre. Okay? Og derfor, hvis vi kan se det her, det vil sige, at den går ud mod hinanden her, der står der præcis det, som der står i indmaden herinde her. Okay? Og det er, så det er på den måde, vi sådan her differentierer det. Okay. Og derfor får vi hernede, at vi kan nu se her, at der står margin of revenue, og det er præcis den her formel, der står i bogen et eller andet sted i det kapitel, men det er ikke bevist, men der står her MR gange dq over dl skal være lige med v. Og hvad står der helt nøjagtigt hernede? Der står, at det marginale revenue, som jeg får, den marginale omsætning gange med den marginale produkt, som en person han laver, skal være lige med den løn han får. Så hvis I tænker over det, er det jo meget logisk. Prøv at se her, hvis vi nu forestiller os her, at vi har en hvad hedder det? Vi har sådan en produktionsfunktion, der kører her sådan her. Skal vi ansætte her en ekstra mand? Her har vi marginal product og labor, der ligger her. Så det er hans marginale produkt, som vi har heroppe. Det der simpelthen står her, hvis vi lige bytter en lille smule om på det blå dernede, det der jo simpelthen står dernede, det er at, eller prøv at forestille dig, at den simpleste situation, det er, at marginal revenue, vi husker, at marginal revenue, det er jo den, der har den dobbelte hældning af demand-funktionen, som vi har her. Okay? Men lad os bare antage, at vi står for en demand-funktion, der ser sådan her ud. Det vil sige her, 100 kroner for eksempel her, og vi har en marginal revenue, så den er en konstant. Det vil sige, at den er konstant med P. Jamen så står der jo simpelthen bare, at P i formlen der, gange med min marginal produkt af labor, skal være lige med den løn, som jeg betaler. Og det er skide smart, ikke? Fordi, prøv at se her, hvis du vil 100 kroner, vi har herover, så står der 100 kroner, og så siger vi, hvad kan en mand her producere ekstra? Hvad er hældningskoefficienten på den her heroppe her? Hvad er den? Skal vi sige, at han kan lave, han kan hoppe fra 100, og så kan han producere to enheder mere? Okay? Jeg kan sælge de to enheder, han producerer, kan jeg sælge til 100 kroner? Jamen, hvad vil jeg maksimalt i live give ham i løn? Jeg vil give ham 200 kroner. Fordi det er hans egen løn værd. Det er klart, at jeg vil ansætte folk indtil at deres marginalprodukt, hvis vi nu har højere marginalprodukter, MPL her, nede ved de her, dem vil jeg selvfølgelig ansætte, ikke også? Men ikke nødvendigvis, men ikke selvfølgelig, hvis de kommer under her med marginalprodukt. Ja, det var det. Tak.